eller trippet, for jeg havde baseballbatter, det fik jeg i hånd til der. Efter Rotten var allerede ved at smadre, og det ikke han havde fået den ene højtaler, lige ude, det havde sådan en anden højtaler, så jeg lige polerede skosnuderne der på mit baskerak. Jeg stod lidt og trippede, og Rotten vendte sig lidt forvirret. Jeg smadrer det! Heldigvis fik jeg så i det øjeblik øje på den der sådan indrammede foto, min mor havde givet mig med studenterbillede, som på mange måder ville se ud i Voldhusens lejlighed, og det smadrede jeg. Så var det af vejen, og det føltes sgu egentlig meget godt. Jeg tænkte, jeg var lige svinge lidt forsigtigt mod fjernsynet, men det er svært at svinge forsigtigt med det. De er tunge, sådan nogle, så jeg fik lov at... Så døde det, men det føltes sgu egentlig også meget fedt. Det var godt, at det havde været fedt, at det var Thomas. Det var lidt samme genre. Stævnede, jeg fik så, det der havde lavet nogle højtaler, og så var vi af med det, og i løbet af ret kort tid, så havde vi smadret det. Der havde man så håbet på, at man kunne smutte efter det. Desværre, så synes Rotten også, at vi skulle ud i køkkenet. Så der gik han ud, hvilket fik mig til at komme til at tænke på, hvad der egentlig var ude i køkkenet. Der var selvfølgelig alle mulige ting, man kunne smadre. Det var et mindre problem. Der var også et køleskab. Og det køleskab var nogle små magneter. Og bag de magneter, der hang sådan nogle fotos fra min og min kærestes Tivoli-tur tidligere på året, hvor nogle venlige japanere havde taget en masse portrætter af os. Heller ikke oplagte ting og sager at hænge i møghundens lejlighed. Der blev også faktisk påfaldende stille derude. Han nåede lige at smadre den gamle karaffe, som jeg havde fået af min mormor, ikke sandt? Og så blev der bare helt stille. Jeg skævede tilbage mod døren. Måske kunne man nå at stikke af, men der stod Brian, ikke? Og så midten af hans krop og skuldrene på hver side af kampen. Det var ikke en mulighed, jeg havde sådan baseballbattet, men alligevel. Så jeg træskede ud i køkkenet og tænkte, måske kunne man på en eller anden måde stadig nå at forklare. Der sad Rotten lidt på hug foran køleskabet og kiggede på de der billeder, så vendte han sig mod mig. Det er sgu da dig. Ja, det var det jo. Ja, det er din kæreste. Ja, det var det jo også. Jeg begyndte at overveje, hvordan jeg skulle komme ud af det her, der Rotten sagde. Ej, kæft, det er en møghund. Kan du se, hvad han har gjort? Han har taget billeder af. Han er udspioneret. Jeg kan så fint. Det var køkkenet. Og resten af glassene og sådan noget. Og så var vi så faktisk, det var en meget lille lejlighed. Der var rent faktisk ikke rigtig mere at smadre kort tid. Så vi gik, der havde jeg også begyndt at tænke på min nabo, en sød gammel dame, som måske kunne finde på at gå ind og kigge og se, hvad der skete, og sige, hej Per, hvad er dine venner? Det ville være stærkt ubelejligt, så vi skyndte os ud, og jeg nåede næsten at få lanceret ideen om en øl, da Rotten sagde, vi skal på Sitka. Sitka kendte jeg faktisk. Det var ikke et sted, jeg kom, men jeg havde læst om de avisen, der var nemlig, der havde fået skudt hovedet af med de jagtgevær. I et muligvis rockerrelateret opgør. Der skulle vi ned naturligvis, men jeg tænkte alligevel, nu var det værste overstået. Ikke? Vi kunne da kunne tage ned på Sitka, vi kunne drikke en hurtig øl, vi kunne give en omgang, og så kunne jeg måske sådan stille og roligt liste ud igen. Der var naturligvis en lidt presset situation. Lige da vi kom fra Sitka, der sad en masse af folk, der købte deres lederveste samme sted som Brian og i samme størrelse. Jeg tænkte, hej drenge, da de kom ind, og vi gik op til baren, og jeg tænkte, jeg giver lige en omgang, og så gik jeg med dankort frem, og Rotten stod ved siden af, der stod Per Sørensen. Det var ikke helt heldigt, men jeg var hurtig, så jeg håber en dankort, mand. Det synes Rotten var fedt. Så er der omgang, drenge! Så gav møghunden omgang. Resten af eftermiddagen på Sitka. Og vi kom ned og sidde med rockervennerne. Det var en lidt mærkelig fornemmelse at sidde og være sådan halvt så stor cirka som resten af dem, der sad omkring bordet. Og det var sådan de store drenge, ikke? Men på den anden side var det jo mig, der havde en god historie. Og den føltes faktisk godt at fortælle. Jeg giver jo ikke detaljer, men det var min egen lejlighed, der blev smadret. Det var fedt. Det føltes sgu man følte som en rigtig mand, ikke? Når man sad der og var der og kæft, der havde taget min dame, og så smadrede det hans lejlighed, ikke? Så den fik på alle tangenter med spionbillederne og køleskabet og det hele, og baseballbattet. Og jeg havde deres fuldstændig uddelte opmærksomhed omkring bordet. Jeg var en rigtig mand med de rigtige mænd. Det var faktisk nærmest som om, at de var lidt misundelige, nogle af drenge. De havde ikke været med. Så skulle da gerne have været med til det der. Så en af dem spurgte sig igen, uheldig sætning, hvor
bor han? Det var så et spørgsmål, der ikke var så svært at besvare længere. Rotten kendte jo svaret, ikke? Han ved, hvad fanden svaret. Og jeg kender en, der bor lige overfor. Han drev til syden røgvarer udsalg fra en lejlighed der. Og han plejede sgu da være der om aftenen. Han kunne da godt lige holde øje med, hvornår Møgen ville komme hjem. Så havde jeg det op på venstre, for han sagde, ja, så kunne lige ringe til ham, så tog vi lige for dig, men når Møgen kom hjem, så kunne jeg lige tage hen og give ham anden omgang. Her stod jeg jo så i det, man inden for litteraturen, hvis nu et øjeblik skulle være finkulturelle, ville have kaldt et catch-22. Jeg kunne blive siddende resten af mit liv på Schifgard i omgang med Møghundens Dankort, eller jeg kunne tage hjem og blive tæsket med nærmest som mit eget baseballband. Ikke noget heldigt valg, eller nemt valg, kan man vel sige. Så jeg forsøgte at tænke hurtigt igen. Det er ikke endnu, det er næste historie. Der var ingen babyer på Schifgard heller den dag. Det kunne ikke redde os. Der var forskellige ting, der kunne redde os. Og sidste gang jeg fortalte den her historie, der fik han et opkald på sin mobiltelefon, hvor til min bror bemærkede, at de nok ikke havde mobiltelefoner på det der tidspunkt. Så det kan vi ikke gøre denne her gang. Vi fører ham ud i telefonboksen, han havde det vel på Schifgard. Så jeg gik ud i telefonboksen og fakede et opkald. Så kom jeg tilbage til bordet og sagde, jeg ringede til damen. Han var dernede, tænkte jeg, ikke? Det var han ikke. Hun var nede på sin grædende knæ. Han var flygtet, han var taget tilbage til Jylland, Møghunden, til sin familie. Hun havde hørt om det, og nu ville hun have mig tilbage. Okay. Og den var sådan lidt sejt, vel ikke tilbage, og sådan, jeg slapper han lige et par på hovedet, ikke? Ja, det synes de var i orden, det kunne de simpelthen godt leve med, ikke? Så havde det der, og Møghunden var jo ligesom forsvundet, og det der med at vente på, at han kom tilbage, var sådan lidt længere så aktuelt. Så stille og roligt fik man ringet til, jeg ved ikke, hvordan de ringede, de gik vel også ud i telefonboksen, og ringede til ham der i lejligheden, og fik afblæst det der overvågningssæt op, og nu var der vel ikke meget andet tilbage, end at få drukket de sidste fadøl af Møghundens omgang, og så kunne jeg liste af. Så det gjorde jeg. Jeg skubbede stolen tilbage, og skulle til at sige farvel, og Rotten også skubbede stolen tilbage. Nå, men jeg tager det til damen. Jeg finder et tog. Tog? Vi kører der! De kørte mig, ikke? Ind tilbage i varevognen ude på Bodehaven nu, med sådan en lille cortege af motorcykler på, og drengene fra Schifgard kørte vi ned mod Slagelse, men jeg tænkte på, hvordan nu på en eller anden måde har ud af den her situation, og når man sidder og tænker på det, og der står et baseballbat mellem stederne, og så går turen til Slagelse faktisk, det er jo ikke enormt hurtigt. Lige pludselig rullede vi ind foran min kærestes rækkehus, der var sådan en lille hæk foran, så man kunne sagtens kigge ind foran. Drengene stod i motorcyklerne, kiggede opfordrende på mig, og jeg gik op igennem havegangen for at ringe på døren. Jeg kunne se, at min kæreste faktisk havde opdaget at skete, og hun kiggede ud, og den var sådan, og gik ind i entréen for at være klar til at åbne døren, da jeg ringede på. Hun åbnede døren, skulle også til at sige et eller andet, da jeg tænkte, okay, der er ikke nogen vej ud, og så fik hun den der. Jeg var stadig, hvor hun ville sige, at så fik hun den der så tunge. Så hiver jeg hende op, den der til drengene, og så ind og skubber døren i, og bare en lige for en sikkerhed helt ind i soveværelset, og så smækkede det. Så sengen, mens jeg hørte den velsignede lyd af motorcykler, der gassede op ude foran huset og kørte væk tilbage til Schifgard. Min kæreste lå der. Og jeg var faktisk lige ved at begynde at sige, at det var altså virkelig undskyld, jeg var ikke at slå det. Jeg var ikke sådan en, der slår på piger, da jeg opdagede blikket i hendes øjne, de grådige øjne, hun rakte op og sagde, okay, hvis der er sådan, mand, så skal jeg ikke bare